nice guy. Milo. Only in moderation. Yeah. It's highly nutritious with an excellent profile of vitamins and minerals, but it's also accelerates which can block and No, altså der står de godt må få det, men der står, at det blokerer for optagelsen af calcium og jern i maven. Okay, så det skal ikke alt for meget. Så ja, der står også moderat. Ja. Ved hvad, vi kan prøve det lidt. Ja. Du kan da mærke hele vejen ind igennem det her. Giv os fnit. Ja. Ej, noget bedre til dem. Det ser jo sådan ud. Hold da op, Mia. Der er jo noget, du gerne. Nej, det er... Yes, sky. Ej, det plejer at være sky, da. I hvert fald gulrødder, det plejer hun ikke at være så glad for. Nej. Er det ligesom om, hvis der ikke er ro til det, så gør hun det? Ja. Kan få ham optaget af noget, så hun ikke kan have det. Ja. Det er ham, der er dominerende. Der passer på også. Ja. Nå, var det det? Ja. Det var også moderation. Er det nok? Ja. Jeg har ordnet mit drivhus i går, og vi havde spinat inde fra sidst, altså, som stod her. Og så er det simpelthen stået en spand vand hele natten, så det er ikke skulle for kedeligt. Men er det enderne, der er de bedste? Dem er de glade på, eller er det stille?
Ja. Ja. Hoppe. Det er ja. Ja, ja. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Yeah, yeah, yeah. Yeah. No, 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 no. Milo. Esa.
lidt. Thank you.